Hej alle sammen. Velkommen til Doki Doki og hvad står? Jo, Literature Club. Ja. Det er sådan en litteraturklub. Om... Ja. Nå, okay, men jeg ved faktisk ikke så meget om det her spil her. Men det gælder på, at du ved mere ham. Ja, altså, hvad hedder det? Det er en visual novel spil, hvor det er sådan lidt mere men mange siger, det er uhyggeligt, men det skal også siges, at jeg har heller ikke spillet det, fordi jeg synes, det var lidt spoileragtigt for mig selv at spille sådan spillet, fordi jeg mange har snakket om, at det er uhyggeligt, men udenpå så er det meget sødt. Og selv på skærmen her, jeg er på nu i hvert fald ved mig, der kan man allerede se, at der står sådan, this game is not suitable for children, så det er sådan, det er ikke for børn, det her spil. Selvom det ser børneagtigt ud. Ja. Så... Det er lidt en sjov. Ja, så jeg ved ikke, hvad jeg skal forvente. Det eneste, jeg ved, det er, at der er sådan noget uhyggelige, mærkelige, fucked up ting. Altså, jeg ved ikke, om det er i stil med Corpse Party. Jeg kunne bare forestille mig, det er sådan virkelig mærkeligt. Ja, der er også sådan forskellige muligheder i spillet, ikke? Det tror jeg jo. Jo. Det virker sådan, som jeg kigger lidt. Men det, siden det er en visual novel, så er det forskelligt, hvordan... Okay. Jeg tror, der er nogle valg eller sådan noget der. Ja. Siden det er en visual novel, det plejer der at være i hvert fald. Åh, ja. Men altså, ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal forvente. Så, men mange har sagt godt om spillet, så... Ja, så jeg formoder, jeg har også en del om det, så... Mm. Så det kan gå ikke starte med at spille. Nu går jeg lige videre her. Individual suffering from anxiety or depression and may not have a safe experience. Ja, jeg ser, så er det sådan allerede warning med, at hvis man... Det er ikke for sart sjæl, det her. Og så kan man trykke på agree. Så hvis man er... Under 13 år, så skal man ikke spille spillet. Men jeg ved ikke, hvor gammel du er, men altså, jeg er i hvert fald over 13. Ja, samme her også. Så, yeah. Ja, det ved vi godt. Den er ikke suited for all-trends. Men jeg kan godt lide, det er sådan meget... Jeg mener, jeg skal lige sætte noget på her, 2 sekunder. Fullscreen? Nå ja, man kan skip choices og sådan noget, så der er choices i spillet. Ja, nå, okay. Ja, så det er fint nok, tror jeg. Yes. Nu må jeg lige skrue lidt ned for spillets lyd her. Sådan der. Og lidt mere. Sådan der. Yes, jeg er klar. Ja, for new jeg game. Er også klar. Okay. Jeg har sagt new game. Og jeg skal lige trykke mit navn. Skrue bare. Okay. Cool, så okay. Let's go. Jeg kalder bare mig selv for Tommy. Ja, det kan du også gøre. Hey. Hvad fanden? Hey! Hey! I see an annoying girl running towards me from distance waving her arms. Og ja, siden det er på engelsk, så kommer jeg nok ikke... Nu ved jeg ikke, om du kommer til at oversætte det, eller om jeg skal gøre det, men... Ja, hvis jeg skal oversætte det, så bliver det sådan mere halvagtigt oversættelse, bare for ligesom at give en summation på, hvad det hun siger. Nu er jeg ikke lige så den bedste til engelsk, men... Obvious to any attention she might draw to herself. Okay. Hun er sådan en irriterende pige, hun bare... That girl is Sayuri. My neighbor and a good friend since we are children. Okay. These are børneven, åbenbart. Yeah. You know the kind of friend you'll never see yourself making today, but... it just kind of works because... We've known each other for so long. Okay. Mm. We kendt hinanden lang tid. Okay. Yeah. We used to walk in school together. On days like this, but starting around high school... she would always sleep more and more frequently. Okay, so hun tager ikke skole. Hvad fanden? Hvad fanden, vi skal tage i skole der i dag? But if you should go into chase after me like this... Hvad? Jeg burde komme for kantaten hjælp. I must feel like better off running away. Nå, han kan ikke lide hende umiddelbart. Mærkeligt. Alright, I just sigh and idle in front of the crosswalk and let Sayuri catch up to me. Aww. Ja, hun er dårlig til at være umiddelbart. Ja. Så er det sådan, vores karakter siger, maybe but only because I decided to stop and wait for you. Det ser jeg først. Ja, der, ja. Ja, okay. Ja, det er fint nok, hvis vi er lidt off-sync, men det er fint nok. Ja, okay. You say that like you are thinking about ignoring me. That's mean, Hammond. if people are... så siger jeg, well, if people stare at you for acting weird, then I don't want them to think you're a couple or something. Okay. But it did wait for me after all. I guess you don't have to. You don't have it into you, but to be mean, even if you don't want to. Okay. Whatever you say.
Og så går vi i skole sammen, umiddelbart. Ja. As we journey, the streets become increasingly speckled with other students. Okay. Der kommer andre studerende. Harmon, har du... Er du kommet videre? Ja, yeah, have you decided on a club to join yet? Er noget til? Åh, der er ja. Og så snakker vi om jeg skal gå ind i en klub. Yeah. I told you already, I'm not really interested in joining any clubs. Ja, jeg hader klubber. Nej, der skal være en anime-klub. Åh ja. Anime-klub, ja. Mm. Og jeg vil faktisk ønske dig i folkeskolen, dengang der var en klub, hvor man kunne... Ja. Det er det, men jeg tror ikke... Det er mere kun i Japan. Ja, men jeg tror ikke, det er i folkeskolen. Det er mere sådan gymnasiet-agtigt. Eller gymnasiet, ja. Mm. Hey, that's not true. You told me you would join a club this year. Did I? I'm sure it's possible that I did in one of our many conversations. Where I dismissively go along with all of those. Ja, jeg kender det godt. Det der med, at de snakker hele tiden, og så tænker bare, fuck that shit. Ja. Jeg er ligeglad, at du siger, ja, ja. Ja, ja, så står der også der. Med at jeg bruger alt for meget tid på at game sådan med. Og vent, hvor er du? Nå, der er jeg, ja. Sorry, likes to worry a little too much about. Ja. Yeah. Det er sådan, det her det kommer aldrig til at ske i virkeligheden. Det er sådan, der er sådan en pigeven, man har, som er bare fuldstændig sådan en barndomsven. Det er altid sådan typisk. Det er faktisk lidt typisk, ja. Typisk sådan anime. Visual novels spil, ja. Ja. Yeah. Eller bare, ja. I was talking about how I'm worried about you want to learn to socialize. Hvad? Hvad fanden? Jeg kan ikke finde ud af at være sammen med andre eller hvad. Your happiness is really important to me, you know. Okay, hvorfor kan hun lide, om jeg er glad eller ej? And I know you're happy now, but I'll die at thought of becoming a neat in a few years because you're not used to the real world. Oh shit. Jeg kom til at springe over, tror jeg. Gjorde du det? Okay, så var det i hvert fald, you trust me, right? Nå, men der var ikke noget før det, eller hvad? Nej. Nej, okay, det må jeg ikke. Tror jeg ikke. Okay. Nu er jeg også noget der til, nemlig. Don't make me okay. Keep worrying about you, okay? Nå, okay. Så er vi samme sted. Ja. Alright, alright. I'll look at few clubs, if it makes you happy. No promises, though. To try a little. Bare prøv lige en smule. Yeah, okay. Whatever. Yay! Yay! Why do I let myself keep lectured by such a carefree girl? Hun er bare sådan totalt ligeglad med alt. Yeah. More than that, I'm surprised I even let myself relent to her, okay? I guess seeing her worry so much about me makes me want to ease her mind a little bit. Det er sådan typisk venner, umiddelbart. Yeah. For at være ærlig, så ved jeg ikke, om der er folk, der er sådan overhovedet generelt. Er der nogen, der... Altså, der er en pige, som er så meget bekymret for dig i hverdagen, at du ikke joiner en klub, og du bliver bare sådan neat, og du bliver ikke sådan til noget overhovedet. Nej, det tror jeg nok ikke. Jeg tror ikke engang drenge eller piger er sådan der. Nej. Eller andre. Only in anime. Only in anime. Græd ind i hjørnet. No. The school day is as ordinary as ever. After I pack my things, I stare blankly at the wall. Okay, jeg er bare ikke motiveret. Klubber. Ej, men altså, hvis det var, så ville jeg have joinet en anime-klub. Ja, det kunne jeg. Altså, det var så dumt, at jeg forstår ikke, hvorfor jeg ikke tænker på det. Tja. Nå, jeg går faktisk i anime-klubben nu. Nå, det står. Ja, jeg går lige ind i min anime-klub nu. Hallo? Hallo? I look around and realize that I'm the only one left in the room. Okay, jeg er bare helt alene. I thought I'd catch up. You catch you coming out of the camp, but saw you just sitting there spacing her, so I came in. Honestly, you're even worse than me sometimes. You don't need to wait up for me if it's going to make you late to your own club. Lol. Man kan også bare lave sin egen klub. Bare sådan virkelig... Man kan lave sådan en klub, hvor man ikke laver en skid. Ikke laver en skid? Ja, bare sådan... hvis han ikke gider lave noget overhovedet, så... Det minder mig faktisk ikke engang med, hvor det er sådan noget, mener jeg nok. Nå, okay. Jeg kan ikke huske, hvad det var. Jeg synes, der var ikke noget. Og vent, hvor kom du ind hen? Jeg er nødt til du den der... Hvor der står, no, what? Nej, jeg er nødt til der, hvor der står, well, I thought you might need some encouragement. Nå, der. Okay. Ja, yeah, no, what? Og så... Well, that you could come into my club. Sorry. Yeah. That's not many coming into the club. Oh. Mini. Nå, det er fordi hun er vicepræsident af... Nå, okay. Ja, det er der, den kommer fra, okay.
Not that I was ever aware that she had any interest in literature. In fact, I'm 99% sure that she only did it because she thought it would be fun to help start a new club. Yeah, okay, jeg tænkte nok. Ja. Nu kunne jeg bare lave en ny klub, så. Kan man ikke? Jo, ja. Ja, og så er hun bare blevet, ja, og så er hun bare blevet vicepræsident nogle gange. Men, nå. No. Yeah, okay. That said, my interest in literature is guaranteed to be even less. Yeah, okay, I think like, I'm going to the anime club. Come on, please. Why would you cast so much anime? Yeah, no. Fuck that. Kind of told the club yesterday I would bring in a new member. And Natsuki made cupcakes. Okay. Woo. Don't make any promises you can't keep. Don't make any promises you can't keep. I can't tell if Sari is really that much of an airhead. Wow, hun er man lige en blondine dum. Is it just cunning to have planned all this out? Jeg gider ikke. Fine, I'll stop by for a cupcake, okay? Yay, okay. Let's go! Let's go! Oh, man, jeg kunne ikke engang sige nej, what the fuck. Thus, today marks the day I sold my soul for a cupcake. Oh, fuck. Fuck, jeg tror nu. Okay, for hvis der var cupcake, så ville jeg også gjort det sådan, tænker jeg. Ja, faktisk rigtig nok, ja. Yes. I digitally follow Sari across the school and upstairs, a section of the school I rarely visit, being generally used for third year classes and activities, okay? Men er det overhovedet et langt spil, tænker jeg? Eller sådan? Det tror jeg, ja. Jeg skal også lige huske at sige, at det er et gratis spil ind på Steam. Nå ja, ja det er gratis. Så folk kan downloade den gratis, hvis de vil det. Oh yeah. Sari, full of energy, swings open the door. Okay. What will it take just to find?